Det her, det er Sabine. Sabine, hej. Hej. Og det her, det er fotografen Mikkel. Hej. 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 Okay, det her, det er vores første video. Jeg håber, det virker. De andre videoer kunne vi ikke. Må det finde ud af. Jeg håber, det her, det kommer til at virke. Hvis det ikke gør, så må jeg arbejde mere. Ja, og Sabine, hun sidder bare og spiller GTA, og jeg arbejder på at få vores videoer til at køre, og hun sidder og spiller. Ej, jeg prøver at... Prøv at tjekke dine billeder. Hvad er det, Sabine? Ej. Må jeg se? Må jeg se her, kamera? Så se, det er... Det er min mor, og det er Mikkels mor. De er sådan lidt skøre, når de har drukket. Ja. Er der flere billeder? Er der andre? Nej, der er kun den der video, vi lavede, og en video til. Vi har lavet en video, hvor jeg ser ret resideret ud. Det kan være, at... Den også kommer ind. Ja, hvis det her lykkes, så gør vi det også med Sabines telefon. Så lad os ses. Ses!